Hej YouTube! Ja, nu er vi lige ved at hugge noget træ, for vi skal lige have til huset. Ja. Så vi er inde i en jungle, og vi skal have bygget noget inde i en jungle, så ja, det er ikke så galt. Nej. Og jeg sidder her sammen med min søster, fordi hun synes, det bliver sjovt at se mig spille Minecraft. Og hun spiller også selv Minecraft, så det gør det lige meget. Men nu får vi lige nogle planker. Ja, jeg kommer nok ikke til at tale så meget, som jeg gør ind i den her video. Med den her video her. Det kommer jeg nok ikke til at tale så meget, men nu taler jeg lige, og nu bestemmer, og nu informerer jeg lige om, jeg er ny her på YouTube. Så det er min anden første video. Jeg har uploadet en, og den hedder Minecraft episode 1. Hvad? Ja, hun sidder og laver nogle effekter. Jamen, nu er vi også snart lige ved at have lavet noget her. Nu er vi lige ved at hugge noget træ her. Ja. Og så laver jeg lige nogle flere planker her. Jeg tror, jeg laver et lille hus til at starte med. Så skal vi bare ud for den her jungle her igen. Så skal vi bare finde noget normalt træer. Så skal vi finde noget normalt. Noget som er rigtig normalt. Det er pænt irriterende. Ja, det her. Ja. Ja, måske skal jeg også optage min server. Det skal jeg måske også optage, så kan jeg se til, hvad den hedder og alt muligt. Og ja. Farvel YouTube!